Velkommen til sæson 3. Ja. Han prøver lige at bakke ind. Pas på for helvede, lastbil. Kan du bare købe det? Flot. Ej, hvor er I dygtige. Tak, så kan du bare bange. Du kan køre på en motorvej, Kasper. Så nu er det ikke klart. Hvorfor kan I ikke bare køre forbi? Bare begynde at bakke. Til sidst kan det godt være, at vi kører nogle af dem ned, de der biler. Måske gør vi det kun, hvis vi kan få dem ned. Tror jeg heller ikke. Men prøv at se de nice biler, der gulder alt muligt. Vi går ned og kigger på dem der lidt. Der er også lille og sådan noget. Ja, den er forrest, den lille af. Ej, men sjov. Kør godt. Ja, prøv at køre med den. Hvad fanden er det? Nej, er det ikke et menneske, der var der? Nej, det er sgu mennesker. De står og arbejder. Kør det ud. Det er togskinnerne, Kasper. Nej, det er derude. Kasper, du skal ikke køre sådan ned. Hvad er det? Den der orange dernede? Hvad var det? Hvad fanden var det? Jeg ved bare her. Det tror jeg godt, du kan nå. Hvis du går overhælde den der, kan du også nå overhælde den der. Hvor nice! Fuck! Hvad fanden er det? Det er ligesom en racerbil-agtigt. Hvor nice! Hvad fanden er det? Ej, det er bare den. Nej, fuck, hvor nice. Pas på, hvis den kører udenom. Skal jeg tage den? Kom så, skynd dig. Nej! Hvad fanden er det lort gang i? Pis. Nej! Lort, mand. Der er også en med. Bare giv den gas nu. Den er væk. Nej, du giver den bare gas. Jeg giver den fuld. Det er bare fordi din lastbil er ikke særlig hurtig. Ja, mand. Den er dernede. Den overhaler bare. Fuck, hvor var den nice. Hvad fanden er det, der holder dernede i græsten? Når det bare busker. Pas på, det kører ind. I skal have GTA 5, det er mega fedt. Men det er også, hvor der kommer en video med Call of Duty Ghost. Ja, det gør der helt sikkert, men... Gør det lige meget hvad? Ja. Det kommer jo først ud i september, tror jeg. Der er en af de der politier igen. De står bare og holder med deres lommelygter. Den er deroppe, Kevin? Nej, det er den ikke. Jo, ja, det er sådan en der. Er det ikke? Nej. Jeg kan godt nå den, Kasper. Fuck, så lige den. Og der er en autocamper. De kan jo risikere, at den er drejet af nogle af de der. Se, der er en autocamper til. Så vi bare køre ind her og holde. Hvad fanden har du gang i? Hvad fanden har du gang i, du har?
Nå, okay, vi parkerer. Der er en autocamper. Der er også en autocamper. Ja. Skal vi se, om vi kan finde en af de der? Tag en lidt hurtigere en. Der er en autocamper. Åh! Nej, nu kører autocamperen forbi. Det står bare der. Der er en lastvogn med bil, eller med en båd på. Der. Den skal vi have. Skal vi have, Kasper? Ja! Vi fik den! Og der er bil, der er sgu da helt på nu. Kør til siden. Det vil jeg også køre, Kasper. Du må heller ikke dreje så skarpt, vel? Du har også... Du har det nede på. Fuck. Nu kommer manden. Han er sur, hva'? Hvad fanden gider den ikke at køre? Kør! Han lader som ingenting, og så går han ned og tager bilen. Nej, han ringer sgu. Fuck, hvor den der båd. Dertil. Politiet. Ej, Kasper. Det var ikke ret, det var lastbil. Nej, nu ridsede den var stor. Det var sgu ikke det. Det var heldigt. Pas mig lige med. Skal den holde? Til der er tog. Det ser ligesom ud, som ud. Det er rigtigt. Og så er der en sprøjter. Skal vi køre her? Ja. Kører vi op til bjergene? Ja. Og det er nogle nye bjerge, fordi vi er langt væk fra de andre. Det ser ud som om, der krosser her. Det kan godt være. Finder aldrig. Der er toget. Ja. Fuck, hvor nice. Og det er langt. Jo. Og så vi har båd på. Spørg ikke så hurtigt. What the fuck? Hvorfor er der gange her? Det må der jo ikke være, altså det er jo ulovligt. Nej, ikke gør noget der. Nu prøver jeg det. Nu prøver jeg det op. Så Hvis toget kommer, så det er bare ærgerligt. Nej! de lille pigmand. Nu kører du foran den, så anhænger på, okay? Her vil godt prøve, vi kan godt prøve. Jeg kan ikke gå for, at den er så dårlig. Hvis man ikke kan få den på. Det kunne man godt.